rigtig hjertelig velkommen og godt nytår, hvis vi kan tillade os at sige det stadigvæk. Mit navn er Esben Danielsen. Jeg er direktør for Lokale- og Anlægsfonden. Nu er det her en tradition, fordi vi prøvede det første gang sidste år. Som et nyt tiltag i vores virke med at få de mange rigtig fede projekter, vi er med til, for det er jo ikke os, der laver dem, men som vi er med til at lave sammen med rigtig mange gode folk, også flere af jer, der er her, som vi gerne vil have, at rigtig mange flere får glæde af de erfaringer. Derfor vil I opleve, at vi er til stede endnu flere steder med at formidle, hvad vi arbejder med, og derfor tog vi også initiativ forsigtigt sidste år til at lave en nytårskur, hvor vi gerne vil invitere jer ind i vores maskinrum. Det, som er også lidt følsomt, fordi det er på toppen af de fagligheder, I vil se præsentere tingene, der hvor vi tror, det hele er på vej hen, fordi det er jo nemt at sige, hvad der var skide godt for nogle år tilbage. Det kan være noget sværere at turde kaste sig ud i, hvor vi tror, det bevæger sig hen, og hvor vi ser, at det for alvor gør en forskel. Det er vores maskinrum, og det tænkte vi, det var der måske en 20-30 mennesker, der synes var interessant, så vi startede forsigtigt i et lokale på Frederiksberg sidste år. Og det blev fyldt til taget. Og da vi laver langt hovedparten af vores projekter i hele kongeriget, det gælder også Grønland og Færøerne, og rigtig meget her i det jyske, så tænkte vi, så gør vi det for alvor næste år lidt forsigtigt i Skanderborg, hvor vi har et mega spændende projekt på vej, som I også måske allerede har set noget om ude for Jæn og kan høre mere om i løbet af dagen. Fordi der var en god lille biografsal heroppe, hvor der kunne være en 140 mennesker. Så tænkte vi, så ser det ikke så tomt ud, hvis der bliver halvfyldt. Jeg har arbejdet mange år med kultur og ved, at skal man lave en succes, så handler det om lokalets størrelse. Så bliver der hurtigst udsolgt, hvis det ikke er så stort. Derfor var det lidt med bæven, at vi så mængden af tilmeldinger før jul, da vi ikke længere kunne være oppe i biografsalen. Og tænkte, hvad gør vi så? Og så her kan der altså være 300 mennesker, så vi tænkte, nu stopper arrogancen. Det tør vi ikke. Men det turde vi så alligevel, for vi tænkte, det var også rigtig ærgerligt at afvise nogen. Og så ved man jo aldrig, I har ikke tilmeldt jer på Facebook, I har gjort det sådan gammeldags på sådan noget, det hedder e-mail. Så vi vidste jo ikke, hvor mange af der så dukkede op. Og der var endda nogen fra Dævløen, der fandt ud af, at de også skulle have over. Så tænkte, nej, de kommer nok ikke. Men det gjorde I. I er mindst lige så mange, som der var tilmeldt. Så mange tak, fordi I havde lyst til at komme. Det er vi rigtig glade for. Jeg vil sige en lille smule om programmet. Om lidt. Men først vil jeg lige sige lidt om Lokale Anlægsfonden. Det var sådan et cue til, at vi skulle have nogle andre slides på. Jeg plejer lidt populært, når jeg er ude og fortælle om Lokale Anlægsfonden, og sige, at det kan være rigtig svært at forstå, hvad vi laver, hvis I starter med kun at tygge på vores navn. Jeg ved ikke, om I selv har det sådan. Lokale og Anlægsfonden, allerede der kommer begejstringen jo sådan væltende ind i lokalet. Ikke? Og det gør vi sådan for at være lidt tilbagetrukket, fordi når man arbejder med også at kunne støtte projekter, så vil man jo helst ikke væltes, fordi det kan jo godt ske. Og det har vi så løst ved at lave et navn, der kan være svært at forstå, så det kan være svært at gennemskue, hvad det er, vi laver. Så jeg vil lige bare trække op, hvorfor vi er sat i verden, da vi sådan, ligesom alle mulige andre, hele tiden lige skærper målsætningen med, at vi er her. Der er rigtig meget behov for steder at være sammen i vores fritidsliv i Danmark. Det er faktisk noget, folk kommer rejsende fra hele verden for at se, hvor forrygende er. Og vi har skabt en tradition tilbage med vores selskabte forsamlingshuse og senere idrætshallerne, som er nogle skønne rammer, men som man også må sige, måske ikke fuldstændigt lever op til, hvad der er den fede måde at være sammen på i dag, alle steder. Der er ikke noget galt i hallen, hvor jeg er opvokset midt på Sjælland med plads til badminton, håndbold og indendørs fodbold. Det sidste kan man stadigvæk, selvom jeg godt ved, at det helst foregår udendørs på kunstgræs, så kan man også godt lave mange andre ting i dag. Derfor er der et kæmpe behov for at få opdateret vores rammer og få skabt nye. Og det kan vi ikke hjælpe med i Lokale- og Anlægsfonden.
Så tak skal I have, fordi I kom. Og det er der jo selvfølgelig mange, der tror. Men det er jo sådan i Danmark i dag, at skal man skabe gode rammer for fritidsliv, så er det egentlig noget, man skaber lokalt, sammen med sin kommune på baggrund af glade ildsjæle og begejstrede mennesker. Der bliver bygget og renoveret for et sted mellem 5 og 6 milliarder kroner på facilitetsområdet for kultur, idræt og aktivt udeliv hvert år. Hvis vi har et rigtig godt år, så uddeler vi et sted mellem 80 og 90 millioner kroner i støtte. Så det er jo mange penge, men det er det jo i virkeligheden ikke i forhold til det behov, der er. Derfor så er det nåleøje, I skal igennem hos os, det handler om at sætte en problemstilling på dagsordenen, som løser noget for alle. Så vi kan ikke bare støtte, at man har behov for noget mere, selvom at der er rigtig meget behov for det. Der skal være båret af en større problemstilling, som man gerne vil løse, som alle har lyst til at lykkes med. Bare skrue lidt ned for musikken. Vi behøver ikke danse til jazz i dag. Så det, vi i virkeligheden gerne vil lave sammen med jer og gøre allerede nu, det er mødesteder for fællesskaber, som samtidig viser, hvordan alle mulige andre mødesteder for fællesskaber kan blive. Så skal I arbejde sammen med os, så kan I få alle vores erfaringer bare ved at snakke med os. Men skal I den vej rundt, hvor det skal være muligt at få noget økonomisk støtte, så skal der være ambition til at løse noget, der både er godt lokalt og behov for, men samtidig noget, som man vil stå i kø for i resten af Danmark for at lære af. I er i et af de steder, som gør det. Her i Skanderborg udenfor, der kommer vi til at lave et kulturtorv, som skaber sammenhæng mellem udendørskultur og indendørskultur, med vand, med bevægelse og med masser af deltagelse og oplevelser. Det er bare et enkelt eksempel. Vi er med i en 15-20 større projekter om året, som skaber det. Det er de erfaringer, som vi gerne vil formidle til jer i dag, og som vi håber, I vil tage rigtig godt imod. Allerførst vil vi lige sige tak for, at vi overhovedet måtte være her. Et forrygende kulturhus. Så vi vil lige invitere Ebbe her fra Skanderborg Kulturhus til også at sige velkommen til jer, fordi han er jo den rigtige vært. Værsgo, Ebbe. Tak for det. Og velkommen alle sammen. Velkommen til Skanderborg Kulturhus. Jeg håber, I får et par udbytterige og gode, inspirerende timer her i huset. Tak til Lokale Anlægsfonden for, at I så mulighed i at placere jeres nytårskur her. Og tak for, at jeg får et par minutter til at fortælle lidt om Skanderborg Kulturhus. Det gør vi meget gerne og tit. Kulturhuset blev indviet i 1998, det vil sige, at vi har 20-års jubilæum i år, og det fejrer vi i halvanden uge her i april måned. Sådan noget skal ikke gå stille af. Men hvis vi lige skal have lidt af Kulturhusets historie, så skal vi jo grave cirka 15 år tilbage før 1998, hvor en gruppe kulturildsjæle besluttede eller fandt ud af, at nu skulle der arbejdes for et permanent sted for kultur i Skanderborg. Først i 80'erne var i Skanderborg præget af flere forskellige ting, men ude i skoven var man jo også i gang med at lave det, der nu hedder Smukfest. Andre steder i byen var præget af sådan mere uheldige træk, rockerkriminalitet og lignende. Så der var sådan på det tidspunkt grøde, nu skulle der ske noget andet, nu skulle skuden vendes i Skanderborg, og det skete i løbet af nogle år. Den her gruppe af kulturaktivister, de organiserede sig som kulturforsyning, eller Østjysk Kulturforsyning i første omgang, og de fik efterhånden samarbejde med flere andre foreninger, organiseret i Kultursamvirket i Skanderborg. Der var erhvervslivet var aktivt, der var butiksliv, der var aktivt, og så arbejdede byrådet Skanderborg Kommune også med, blandt andet med en meget aktiv kulturmedarbejder.
Der var også en del protester. Der var mange protester i de første år, men man holdt fast, og byrådsflertal, et stort byrådsflertal og en meget, man kan sige, meget aktiv, markant borgmester holdt fast. Kulturaktivisterne, de lavede masser af spektakulære kulturarrangementer de mest underlige steder i byen, for at markere, at der er ikke sådan et sted, vi kan være. Vi må være idérige. De viste i hvert fald idérigdom, de viste kreativitet, og de viste også viljen til at arbejde for det her. Resultatet, det blev, at man lavede en aftale mellem byrådet og kulturaktivisterne. Byrådet sagde, vi bygger et kulturhus, så drifter I. Og sådan blev det en konkurrence, arkitektkonkurrence der i midten af 90'erne, udpegede Kjær & Richter, der tegnede kulturhuset. Og så i forbindelse med den der hele etableringen, der skulle man også ud og finde penge til inventar. Og der var rent faktisk Lokale Anlægsfonden også med og gav 1 million kroner som bidrag til inventar i kulturhuset der i 98. Nu er der så gået 20 år, og rammerne er stort set de samme. Jeg vender tilbage til noget af det, men det er jo sådan, stadigvæk sådan, at det er Skanderborg Kommune, der ejer og står for den udvendige vedligeholdelse og bidrager med et driftstilskud. Og så er det foreningen Skanderborg Kulturhus, der står for driften og den indvendige vedligeholdelse. Vi har en driftsaftale på 1,5 side med stor linjeafstand. Vi bekræfter hinanden i hvert år. Det er det, der er brug for at vi kan få det her til at fungere. Kulturhuset har bygningsfællesskab med Skanderborg Bibliotek, har en samarbejdsaftale med Skanderborg Bibliotek om nogle praktiske ting omkring huset. Vi har en café i huset, som foreningen har en forpakningsaftale med. Og huset omfatter jo, nu kan se, at nogle af jer har været lidt rundt, men kulturhuset omfatter jo stor sal, som vi kalder den her. Vi har en biografsal ved siden af, som Esben sagde, der kan være 144 personer i. Så har vi et større mødelokale op på første sal og 3 mindre mødelokaler. Og så har vi et foyerområde, som også bruges. Det ligger så i 3 etager. Og det er jo sådan, det er. Driften af kulturhuset, den står 200, godt 200 frivillige for. De 200 frivillige er organiseret i 12-14 grupper, som hver har deres ansvarsområde. For de fleste af grupperne er det sådan en type af arrangementer. Der er en større eller en arrangementsgruppe, der tager sig af meget af det, der foregår her på scenen. Så er der en, der laver frokostjazz, og der er nogen, der står for børnekultur og så videre. Sådan er der, og der er en biografgruppe. Sådan er der nogen, og så er der andre grupper, der tager sig af det praktiske. Men grupperne er i stor udstrækning autonome. Men vi har ansat 2 eller 3 personer, 2,5 fuldtidsstillinger. Og det er jo nogen, de 3 personer er selvfølgelig meget værdifulde, fordi de er med til at få det til at hænge sammen. 2 af dem er knyttet til administration og til markedsføring og en række andre ting, som tager udgangspunkt i kontoret, og så har vi en teknisk medarbejder. Desuden køber vi rengøring og lidt eller lyd og lys til større arrangementer. Vi har en tæller ved hovedindgangen, der siger, at der i 17 her er kommet 350.000 mennesker ind i huset og besøger biblioteket og kulturhuset og caféen. Vi har cirka 200 arrangementer i huset med offentlig adgang. En stor del af dem er med gratis adgang. Biografen har cirka 1.000 biografforestillinger hvert år. Og så er det sådan, at mødelokalerne, de mindre mødelokaler, dem kan
foreninger i Skanderborg låne. Andre kan leje alle salene og mødelokalerne, og vi har lidt styr på det, og i løbet af et år, der er der cirka 1000 bookinger i hele huset, og hvis vi kigger på, hvem der er her, så har vi regnet ud, eller regnet for os frem til, at der er 165 forskellige foreninger, institutioner, der har brugt huset i løbet af 2017. Så der er liv, der er masser af liv i huset, og det er jo det fantastiske ved huset, at vi har den der, de mange forskellige grupper, og derfor taler vi meget om synergi. Den synergi, der ligger i, at vi har kulturhuset, vi har biblioteket, vi har caféen, og vi har Adelgade liggende lige tæt på også. Nu er der jo andre, der senere hen udvider det der, tager en faktor mere, så man kan sige, området for den synergi bliver større fremover. Men for øjeblikket er det det, vi taler om. Vi har stadigvæk tætte relationer til byens erhvervsliv, til byens borgere. Man kan sige, at den måde, huset er blevet lavet på, gør, at der er mange, der føler, at det er deres hus. Vi har et fint samarbejde med Skanderborg Kommune. Og så lige en ting mere. Vi taler synergi, vi taler også værdi og kultur hele tiden. Vi taler, det at være i det her hus, det for at folk bliver her, de her 200 frivillige bliver her, så skal man tale ordentligt til hinanden. Vi skal have det godt sammen. Det vil sige, det er en vigtig del af huset her, at det er rart at være her, både for dem, der arbejder i huset, men selvfølgelig, det smitter også af på dem, der kommer som gæster i huset. Det der samarbejde med Skanderborg Kommune, det har jo også resulteret i, at man har været lydhør over for de ønsker, vi har haft. Og allerede få år efter, at huset blev etableret, der kunne man se behovet for udvidelser. Og i 2014, der fik vi lavet en udvidelse. GPP-arkitekterne fra Aarhus tegnede en udbygning. Egentlig mest i den hovedindgang, I kom ind af, den er flyttet en 10 cm ud af, så der er blevet plads til et større køkken og en større indgangsfoyer, og i det hele taget, så er der også justeret lidt i tilgængeligheden rundt omkring i huset. Det var en fantastisk tilbygning, som når vi kigger på det nu, vi har svært ved at se, hvor grænserne hår. Der har GPP været rigtig god til at tilpasse sig, gå ind i Kære Richters idéer. Men dengang fik vi ikke det hele. Vi havde også behov for en udvidelse af sidescenefaciliteterne, det vil sige depoterne hernede og kunstnerfaciliteterne. Og det er der, hvor vi er nu. Skanderborg Kommune har for nylig frigivet midler til, at man kan gå i gang med at bygge her, til at lave vores tilbygning. Og så står vi jo i det der situation nu, den fantastiske situation, at den tilbygning kan blive en del af noget større, som andre vil fortælle om bagefter her. Men sådan er det. Jeg håber, I vil have glæde af nytårskurerne, og I vil have glæde af at gå rundt og kigge lidt i huset. Velkommen alle sammen.